Hej, og velkommen til den 10. december. Hej, venner. Hej, og velkommen til. I dag er det den 10. december, som Eva lige sagde. I dag er Eva, min gæstestjerne, med i studiet. Ja. Jeg vil bare sige, at vi skal huske, at julen er hjertets fest. Vi skal have det rigtig hyggeligt sammen. Og i dag skal vi have åbnet nogle breve og en pakke. Og kan du starte ud med at åbne pakken? Bare sæt den fast på hunden. Super, flot. Wow. Men det var sådan nogle, hvad fanden kalder man det? Fruit with new. Ja, vi dropper det nu. Men det er i hvert fald frit. Nå, frit står der. Super. Tak, mor. Tusind tak. Og så har jeg fået i dag et stort brev. Og adressen er simpelthen den her. Hvis I kunne tænke jer at sende et eller andet. I hvert fald, så kommer den her fra Sebastian og Oliver Jensen. Der er et postkort. Så er der også noget... wait, er der her? Så er der noget hernede også. Det var sødt. Tyk gummi og slik pose. Eva, vil du starte ud med den der? God jul på. Nå. Så kære Frederik, jeg ønsker dig en rigtig god jul og håber du får nogle gode gaver. Tak for at du lægger så gode videoer ud og har set. Jeg har set alle sammen mindst 5 gange, og de er gode. Jeg håber du vil åbne min julekalender i dine videoer en love hver dag. Det er mig og min lillebror i Mexico. Tusind tak for postkortet. Hej Frederik, jeg er din største fan, og det ville være en drøm at møde dig. Elsker dine videoer. Så står der, jeg går i 4. klasse, og jeg er 10 år. Jeg elsker julen. Jul i hjerte. Og så har han lavet sådan en lille fin bog. Tak skal du have. Det er jeg virkelig glad for. Er det ikke sødt? Jo. Fra Oliver til Frederik. Det var også mig, der sendte brev fra Oliver Jensen i 5. afsnit. Men jeg glemte at putte en ting i kuverten. Så det bliver i den her. Håber du bliver glad for pakken og brevet. Kærlig hilsen, Oliver. Glædelig jul, Frederik. Den anden side fast til at starte med. Nå, jeg kom til at skrive, ja. Tusind tak for brevet. Det varmer, og der er hjerter og det hele. Tak skal du have. Så har du lavet en julekalender til mig. Det var altså fra Sebastian og Oliver Jensen. Og de kommer fra Hølve. Det er i dag den 10. december. Hvilket betyder, at der er 14 dage tilbage til jul. Og vi glæder os. Gør du ikke det, Eva? Meget. Elsker jul. Det er pissehyggeligt. Det er rart. Dagens citat er i dag sponsoreret af Eva. Lad være at være et grimt menneske, men en meget smuk abe. Og det var dagens citat sponsoreret af Eva. Ja, ellers er der ikke så meget andet at sige, end I må have en fortsat god jul. Vi ses i morgen til den 11. Og hyg jer derude. Hold jer munter. Tak fordi I måtte være med, Frederik. Selvfølgelig. Det skulle det være en anden gang. Det var hyggeligt. God jul. Vi ses, venner. God jul.